Hej Thomas. Hej. Så er vi i St. Anton. Den første sne er faldet. Vi har været så heldige, der er faldet rigtig meget sne. 1,56 på toppen. Ja. Vi har været kørt lidt på noget Rocker 2. Hvad synes du om maskinen der? Det er jeg havde lidt problemer i starten. Derfor man skal vende sig til den, fordi man står meget midt på skinen. Den har jo twin rocker, det vil sige, at den er både rocker foran og bag i. Så der skal altså være noget sne. Men når der er noget sne, så er den også fantastisk. Den er sindssygt nem, når du har en god hældning og en masse puder. Eller ja, nu har vi kørt sådan noget sommer og slås sne, ikke? Her på det sidste stykke, der kan du også sagtens få den rundt. Meget, meget nemt at køre. Hvordan synes du, den er på pisten så? Jamen altså, vi skal være helt ærlige. Du skal ikke købe den her ski for at komme på pisten. Det er en off-pist-ski, men det er en af de bedste off-pist-ski, der er. Okay. Længere er den ikke. Så ja. Rocker 2. Thumbs up. Ja, nu må man sige. Yes. Det er også en af de ski på freeskier, der har fået en overall score lige omkring de der 16,5. Og det er noget af det højeste. Jeg mener, den blev vurderet som nummer 2 i en test, de lavede på freeskier. Så altså, ja. Alt i alt fantastisk ski. Og meget, meget nemt, men den kræver altså lidt sne. Og det er kun en freeride ski. Men der er den også fed. Så ja, tak. Yes.